Så du dagens mand i onsdags? Jeg synes i hvert fald, at det var lidt bemærkelsesværdigt, hvordan et bøssedækningsshow pryder sendefladen på TV2. Det fik mig i hvert fald til at tænke på, hvordan det egentlig er med bøsser, og om det må være lettere at være bøsse i dag i forhold til før i tiden. Det har jeg sat mig for at undersøge. 1683. Seksuel omgang mellem mænd straffes med afbrænding på bål. Jeg starter med at ringe til Svend. Jeg er sikker på, at han kan hjælpe mig med mine spørgsmål, for Svend har nemlig været homoseksuel i mere end 50 år. Jeg ringer lige op en gang. Det er Svend. 1955. Forfølgelsen af bøsser forstærkedes. De følgende 10 år fængsles flere end 1000 bøsser. Anklagen er ulovlig seksuel adfærd, og de fængsles i 6 måneder. Svend Clausen, du er 60 år. Hvornår fandt du først ud af, at du var til mænd? Det tror jeg fandt ud af, da jeg var 13 år. Hvor lang tid gik der fra, at du fandt ud af det, til du fortalte din familie og dine venner om det? Der gik mange år. Jeg var nok, lad os se, en gang 25, før jeg fortalte mine venner og familie det. Hvilke tanker gjorde du dig omkring det, at du skulle fortælle dem det? Jeg var bekymret på den måde, at jeg regnede med, at mine forældre var uforstående og intolerante. Det viste sig også at passe, fordi min mor kunne ikke acceptere det. Min far kunne godt. Så hvordan reagerede din mor? Ja, vi så jo sådan set aldrig. Jeg mødte en ung mand der, da jeg var i begyndelsen af 20'erne på min egen alder, og mine forældre besøgte os en gang, og så siden så vi stort set aldrig. Hvordan mødte de mænd? Den første, det er jo mange år siden, det var jo allerede helt tilbage i 1970. Det var på en homobar i København. Hvor åben har du sådan været omkring din seksualitet, når du har mødt nye mennesker? I starten var jeg mere lukket. I dag er jeg nærmest ligeglad. Samfundet var jo et andet dengang, end det er i dag. Altså, der skete jo det med den der såkaldte 68-generation og ungdomsoprør. Der skete jo en hel masse i samfundet dengang. Til større tolerance over for nogle mennesker, der er anderledes. Uanset om man er homoseksuel eller niger, eller hvad ved jeg. Nå, det var vist ikke helt nemt at springe ud som bøsse dengang. Men hvad nu, hvis vi hopper 20 år frem i tiden? Hvordan ser det så ud? Det er på vej hen til Martin for at finde ud af. 1951. Politiet opretter et specialkorps på 10 betjente til at kontrollere homoseksuelles færden i hovedstaden. Afdelingen får navnet Onani-patruljen. Så er jeg blevet inviteret op i stuen her hos Martin. Og Martin han er rigtig tændt lys og gjort det hyggeligt til at skulle komme. Jeg kan også se, at han interesserer sig for kunst. Og ude i gangen der hænger der sådan en lampe, som er Madonnas bryster. Og den er pink og med glimmer på. Den er lidt sej, synes jeg. Nå Martin, jeg må hellere fortælle lidt med dig. Martin, du er 40 år og gift med Jan. Hvornår fandt du ud af, at du var til mænd? Det fandt jeg allerede ud af, da jeg var 14 år. Og der, jeg lige pludselig lagde mærke til, at det var fyrene, jeg kiggede efter. Og det blev jeg skræmt over, ikke? Og jeg havde det enormt svært med det i en lang periode. Så tænkte jeg, at jamen, er jeg måske ikke biseksuel? Eller det var sådan nærmest en mental proces. Og så til allersidst tog jeg så beslutning om, at jeg er kun til fyre. Hvor mange mandlige kærester har du så haft? Jeg havde kun et par stykker før Jan. Det var jo sådan lidt jeg var jo så 21, ikke? Men det var sådan lidt teenage-agtigt på den måde, fordi jeg havde vist 3 fyre, eller sådan, kørte sådan lidt sideløb, der havde ikke rigtig valgt spor, men og så sagde jeg, nu er det ved at blive for seriøst med Jan, nu må det jo tage en beslutning. Det var ligesom om, at man havde helt vildt meget energi, og kunne en hel masse ting, og jeg kan huske, at Jan og jeg, vi cyklede ud til den permanente her uden for Aarhus af, og om aftenen, vi skulle se solen gik ned, eller stod op, jeg kan sgu ikke lige huske, hvad det var, men vi kravlede op på tagen. Det var ligesom om, vi kunne alt muligt. Hvordan møder man ellers hinanden? Man møder jo meget selvfølgelig steder, hvor andre homoseksuelle kommer. Dels real life, eller også online på diverse sites. Hvis du sådan ud fra egen erfaring skal vurdere, tror du så, at der er forskel på, hvordan man kigger på homoseksuelle i dag, i forhold til, hvordan man gjorde dengang, hvor du sprang ud? Helt sikkert. At man snakker mere om det, ikke? Omkring
at der er nogen, der er homoseksuelle. Og det kan jeg jo også se altså på de der sites, de er jo meget unge. Tendensen er, at fyrene bliver yngre, altså inden hvor en naturlig seksualitet blomstrer op, at de så begynder at udleve det. Hvor jeg tænker, i min alder, dengang jeg var ung, ikke, så var det mere, der var man sådan sidst i 20'erne. Jeg tror, det blev meget nemmere. Jeg synes egentlig, at vi har fået et rimelig godt billede af, hvordan det har været for Svend og Martin at springe ud dengang de gjorde det. Men jeg synes også, det kunne være lidt fedt at finde ud af, hvordan det så er at springe ud i dag. Det tager jeg hen til Peter for at finde ud af. 1973. Det bliver lovligt offentligt at danse med en partner af samme køn. Så er jeg nået frem til uni, hvor Peter han læser nordisk. Jeg er lidt spændt på at høre, hvad han har at sige til det hele. Peter, du er 20 år og kærester med Michael. Hvornår fandt du først ud af, at du var tament? Jamen jeg tror, at de første tanker, det tror jeg, det kom omkring, hvor jeg blev konfirmeret. Men det var meget underligt, og jeg tror, at de fleste sådan, homoseksuelle i starten tænker, at så er man biseksuel. Men altså så i løbet af nogle år, eller ja, måske kortere tid, det ved jeg ikke, så fandt jeg jo så ud af, at det kun var mænd, jeg var interesseret i. Hvornår fortalte du så din familie og dine venner om, at du var homoseksuel? Det har været omkring, da jeg har været en 17 år. 17 år, jeg i hvert fald startet på gymnasiet. Altså mine forældre, de tog det ikke så godt i starten, altså ikke på den måde, at de var negative omkring det, men så jeg tror automatisk, så ser de sådan børnebørn forsvinde ud af tankerne. I dag, der er det rigtig godt. 1981. Homoseksuelle slettes af sygdomslisten. Hvor møder man hinanden henne, når man er homoseksuel? Altså jeg tror, det nemmeste for sådan en provinsknægt som mig, så var internettet helt sikkert det nemmeste boyfriend, som jo er, altså der er alle næsten inde, der er singler i hvert fald. Hvordan er det at være homoseksuel i Danmark i dag? Jeg synes, det er meget godt. Jeg har ikke oplevet noget negativt. Jeg tror da kun, det er blevet bedre. Jeg tror da kun, det går fremad, også i forhold til rettigheder og sådan noget. 2009. Der fremlægges et lovforslag, der skal give homoseksuelle adgang til adoption. Ifølge Svend, Martin og Peter, så er det vist lidt lettere at være bøsse i dag, fordi accepten i samfundet generelt er større. Jeg kan i hvert fald også konkludere, at de ikke længere bliver brændt på bålet, og at onanipatruljen nu ikke kommer efter dem.